alt, du bruger af energi, altså gå en tur, du skal skifte sengetøj, du skal stå og lægge tøj sammen, vi skal varme noget mad. Altså alt aktivitet, du har, hvor du også bruger hovedet, det tapper jo også i forhold til, hvordan ender blodsukker sig hen. Men her har jeg et system, som rent faktisk gør arbejdet for mig rigtig langt hen ad vejen. Der er mega mange svaner. Jamen, jeg hedder Mette, og jeg er 59 år. Jeg var ude i en uddannelse til socialpædagog, da jeg fik diabetes, og det er det, jeg arbejder som i dag. Jeg fik også dengang at vide, at du kan ikke have skiftende arbejdstider. Det har så fungeret okay for mig. Jeg har en Medtronic 780 pumpe, som jeg så også kan connecte med den sensor, jeg så har fået. Det jeg sådan er gladest ved at have fået det her system, jeg har nu, det er jo det her med, at jeg tænker jo, at for os, der har diabetes type 1, så er det nok det tætteste, du kommer på at have en velfungerende bugspytkirtel. Fordi at det her system, det gør, at den går hele tiden ind og korrigerer, hvis der er noget, hvis jeg er ved at ryge lidt op. Når jeg skal hjem fra arbejde, så sætter jeg mig ud i min bil. Og når jeg så kommer hjem, så går jeg nok mest op i at sådan få slappet af. Så de her lidt sådan måske mørke dage, der er det mest med at komme hjem og så komme i noget, ja, det er tit mit nattøj. Og bare sidde og få slappet af, så læse en bog, så lave noget håndarbejde, et eller andet. Men at få slappet af. Efter jeg har fået det her system, der tror jeg faktisk godt, du kan få på at udleve en af mine drømme om at ture rejse alene. Det har jeg ikke turet, fordi at jeg har diabetes. Men jeg tror, jeg vil have mere mod på det nu. Det at have diabetes er jo det her 24/7 job, hvor du hele tiden har det inde i baghovedet. Og der kan jeg mærke, at jeg kan lidt mere få slappet af nu i det. Jeg vil ikke sige, at jeg er glad for min diabetes, men vi er faktisk blevet ret gode venner.